Den første person, der møder ind om morgenen på kontoret, tænder for kaffemaskinen, sætter sig lige over og finder rutevejledningen til, hvor vi skal hen. Og ser så på planlægningen for dagen og venter nok på, at den sidste person også lige møder op. Godmorgen, Kenneth. Inden vi tager afsted, så skal vi have fundet ud af, hvem vi skal lave show for, og vi skal have fundet ud af, hvad vi skal have med. Så der kan nogle gange være nogle specielle ønsker fra skolerne, og der er selvfølgelig også en masse udstyr, der så skal pakkes. Så meget af det udstyr, vi har med, det er forskellige demonstrationsforsøg. Vi har alt fra flydende kvælstof, helt ned til helt almindelige ting, som gummihandsker, balloner og syltede gurker. Når vi sidder i bilen om morgenen, så snakker vi sådan, fortsætter lidt den her mini-planlægning af, hvad vi skal ud og lave. Og sådan lige, hvad vi har af facts om stedet. Men hvis de er fysik interesseret, så synes jeg altså, at induktion er meget nice build-up. Ja, det er sjovt at lave nogle små eksperimenter. Ja. Der står Learnmark. Altså, når vi ankommer på stedet, så er det første, der sker, det er som regel, at vi ikke rigtig ved noget som helst om, hvor vi skal være, eller hvem vi skal have kontakt med. Hun er ikke hukket op endnu. Kan du pege til ret på vores fysiklokale? Efter lidt tid får vi som regel fat i en fysiklærer eller noget. Men der kan godt være lidt problemer lige om morgenen med de første 10 minutter, at læreren enten ikke er kommet, eller at vi ikke kan finde, hvor vi skal være. Lige så snart showet starter, så er det altid lidt forskelligt, hvordan publikum reagerer. Det sker rigtig tit, at især i første lektion kl. 8 om morgenen, at de sidder og er lidt halvsøvnige, men vi starter næsten altid vores show ud med en stor eksplosion og en masse ild. 3, 2, 1! Og så vågner de, og så synes de jo, det er sjovt. Og så kan man lige finde sin indre indianer frem. En god kemi mellem de to showere betyder for fysikshow i hvert fald næsten alt. Kender jeg da agurkefinger? Nej. Godt. Okay, så agurker er gode forsøgspersoner, eller gode substitutter for mennesker. Hvorfor? Meget vand, yes. Ej, slap af. Det skal ikke noget. Nej, hvor pænt. Den kan godt genbruges. Vi skal have frokostpause her. Vi har ikke fået morgenmad, så vi skal... Vi har et ret lille budget, så vi gemmer agurkerne. Ideerne i fysikshow opstår meget fra den virkelige verden. Så det er sådan meget, man ser noget, og så får man en sjov idé, eller man har drømt noget, og prøver man det, og så virker det slet ikke, og så prøver man noget andet, og så rammer man nogle gange noget, der virker. Fysikshows helt store glansnummer, altså vores creme de la creme eksperiment, er vores flammebord. Flammebordet er en kasse med ild, der kan pulsere til noget musik, og det er kommet ret vidt omkring efterhånden. I starten var det kun i Danmark, men efter at vi var til en konference, hvor en kendt YouTuber ved navn Veritasium var og optage os, så har det spredt sig til hele verden efterhånden. I'm currently in Denmark with a team of physics and chemistry demonstrators who have taken this experiment to the next level. They've actually created a two-dimensional Rubens tube, a whole plane of Bunsen burners. Den YouTube-video har 6-7 millioner views efterhånden, og har givet os en tur til Kina og en tur til Norge og kontakter i hele verden og også sat gang i vores egen YouTube-kanal. For vores sidste forsøg, som er udenfor, der skal vi lige ud, ned og ud af glasdøren til højre, og så mødes vi der. Skal vi ikke sige det? Cool! Det er helt vildt fedt at opleve folks reaktioner, når vi altså både under showet og når vi er færdige, og se eleverne, som måske går ind til showet med, nu er det halvanden time med fysik igen, og det bliver kedeligt, og så er det tit en overraskelse for dem, at fysikshow kommer. Ja, jeg synes, det var vældig godt. De to personer, der lavede det, de var rigtig sjove. Vi grinede i hvert fald meget, mens vi så det. Det er så fedt at se, at de synes, det er sjovt, det vi laver, og kan se dem grine, og kan forhåbentlig se, at de for at vække en lille smule interesse for naturvidenskab, hvis de ikke havde det i forvejen. Det var godt til ligesom at putte noget eksperimentelt på alt det, vi ellers laver i teori i skolen og sådan noget. Så det var rigtig fedt. Specielt til sidst med eksplosioner det hele og sådan. Så. Jeg synes, det er rigtig godt at have ned.
Det er vi glade for. Og chance for, det ikke sidste gang. Det lyder godt. Det lyder godt. Vi kommer glædeligt. Fremtiden for Fysikshow er forhåbentlig, at vi får lov at overleve. Det er altid lige med besparelser og sådan noget, men vi står nu ret godt, og jeg tror, der er bred enighed på AU omkring, hvor meget vi egentlig bidrager til at få folk ind på universitetet. Det var en god dag. Ja, det var det. Det var tre vældig søde klasser. Ja, de var lidt stille fra klokken 8 om morgenen, men det er måske også lidt hårdt lige at skal svare på spørgsmål og være aktiv. Sådan. Ja, det er rimelig meget der. Men altså, vi skal jo også være rimelig aktive, når vi har været op til klokken 5. Ja, ja. Det er klart. Ej, jamen, jeg synes godt, de var søde. Here's a little thing. Back from the horse. Og 3, 2, 1. Sådan skal den sige. Det er planen.